Næsemanden har vundet. Kan du lave helikopteren? Det kan jeg. Det er tit prøvet til hjemme. Jeg har aldrig lykkes på mig. Han er jo faktisk mekaniker. Godt nytår! Eller noget! Mange tak for stemmerne. Jeg vil have 100 til liv af bagefter den. Du får jo her en rigtig flotte præmie. Denne her, den skal stå et sted, hvor alle kan se den. Ja. Inde i stuen for eksempel. Eller i soveværelset. Nå, har du været herinde? Ja, der kommer alle. Der kommer alle hjemme ved Nej, den. det er så ikke. Så, Gennemgårdlejr. Jeg ved med da ikke. næste år. Ja. Og så til inspiration. Ja. Nej, hvor godt. Og så skal vi have det der. Vi skal have sådan et kys. Ja. Mange tak. Tale! Tale, takke, Ja, vi skal have en takketale. Ja. Ja, sådan må det være. Op og stå. Der er for en af dem. Op og stå. Jeg kunne bestemt ikke have gjort det uden... Jamen, tak alle sammen. Selv tak.